Druren vender tilbage. 1208. Lige siden under Kiel-aftakken druerne Forgrath besejrede Clear og satte sig på dødens truende hævn, havde han forgæves lokket og truet enhver han kunne til at sætte sig på tronen og dermed undslippe sin skæbne. Men i 1208 døde samtlige ansatte i monsterjægerfirmaet Venator, og drueren tilbød dem livet igen, hvis de ville indgå den pagt, at den første af dem som døde skulle overtage hans trone. De indgik pagten, og drueren var ikke sent til at hjælpe dem på vej til dødsryget ved at sende sine dødsryger efter. Den første som faldt var den monopatiske frikirkepræst Pierre Cardin, der som pagten foreskrev måtte overtage dødens trone, og drueren kom endelig fri. På den måde blev Pierre den nye herre af dødsriget, og er i dag den, som sikrer de hvileløse døde sjæle et sted at sove i sin evige søvn. I hast søgte drueren tilbage til Forgrath for at fortsætte sine ukendte planer, hvor han fandt Ramundil på tronen. Men Ramundil var ikke sent til at overlade tronen til drueren, da der aldrig satte sig på den. Som drueren stod der i Forgrath, gik det op for ham, at han ikke var en unokil-aftak, som han engang havde været. Han var udelukket af unokilernes fælles bevidsthed, og var end ikke en rigtig unokil længere. Efter 1000 år på en åndetrone, var hans krop og vilje forvandlet, og han hørte ikke længere til Forgraths mørke. Derfor forlod han Martyrspiret for at opnå nye, ukendte mål.